Hej, velkommen til Symbol One. Jeg har fat i et Anatolian Diamond. 19 som er crash. Diamond-serien, som er utrolig flot. Og er jo kendetegnet ved de her store klokker, som er brillante. Et godt stykke ud på bækkenet, og så en lidt mere traditionel afdrejning, det sidste stykke. Og det er sådan set både foran og for neden. Lige det her crash, det vejer 1594 gram med serienummeret A51227. Det er sådan en relativt stift bækken. Og karakteristisk for den her Diamond-serie er jo den her måde, bækkenerne crasher på, som har masser af volumen, og samtidig også har sådan en meget finkornet, lys, typisk klang. Lad os lige prøve at tjekke det lidt mere ud. Det her crash skal have lidt slag, før det kommer i gang, synes jeg. Lidt. Men altså ikke, det er ikke super smørblødt. Heller ikke et heavy på nogen måde. Men bare for at sige, der er en god stivhed. Man skal lige arbejde det i gang. Og så er der altså virkelig volumen i det. Så det er et crashback, der egner sig godt til rock, heavy metal, alt sådan noget med meget lyd i. Eller omvendt kan man også trække den over i, hvad skal vi sige, genren, altså sådan noget gospel, hiphop, lidt mere elektronisk musik også måske i virkeligheden. I hvert fald er det et bækken med et stort dynamikområde. Du kan få meget volumen ud af det. Så ja, jeg ruller en demo af det. Du køb præcis det eksemplar på Symbol One.